velkommen til Vild med Mad. I dag har vi sommerspecial i anledning af vores åbning af vores hjemmeside, vildmedmad.net. Så jeg håber det bliver rigtig godt, og vi nyder i hvert fald solen herude. Solen skinner, alt er rart. Vi har tændt op i grillen, og vi skal have noget grillmad i dag. Det vi starter med at skal have, det er at vi starter med at lave en tzatziki, så vi vil lave ud af nogle gode danske agurker. Så skal vi have en gang kartofler. Og vi skal have en gang narkoteletter, selvfølgelig barbecue marineret. Og til det skal vi så have en god fløde whiskysauce, som er rigtig godt. Og når man har tændt op i grillen, så skal man også, eller kan man ikke undgå, også at lave et par pølser. Det hører sig jo med. Og så laver vi et par fly til. Til dessert, efter vi har prøvet at smage på den herlighed, så laver vi så en jordbær-koldskåls dessert, som vi håber på også kommer til at blive rigtig lækker. Så hvis vi skal starte med at gå ind, og så kigger vi lige på kartoflerne. Og sørger for lige at få dem styr på dem. Fordi de skal koge længst tid. Og der er gang kul, så det med der også styr på. Så vi går ind og kigger på kartoflerne. Nu skal vi så i gang med at lave kartoflerne. Og vi har købt nogle kartofler. Nogle gode Samsø-kartofler. Og de er garanteret økologiske. Fantastisk. Det vi gør med i forhold til at tilberede disse kartofler, er at vi først lige skyller dem en gang. Så smider vi den i noget vand, og så lader vi dem ellers koge i 10 minutter cirka. Så først er det vigtigt lige at skylle kartoflerne, så man lige får det aller sidste jord af, så vi ikke risikerer, at der er nogen, der får noget syge eller nogen art, eller noget træls i maven og så videre. Og så kigger man også lige en gang, om kartoflerne de har det godt, og hvis der er noget man ikke kan lide, så kan man eventuelt lige skære det af. Og vi vasker bare lige videre her. Og nu, til kartoflerne skal vi jo have dem til at koge, og hvis man nu ikke ønsker så lang kogetid, så kan man jo starte med at koge vand og hælde kogende vand på. Så du kan tage din lokale elkæde, og så kan du ellers prøve at fylde vand i. Og husk altid koldt vand, fordi det varme vand, der kan være alle mulige ulækre ting i. Og vi tror bare lige, vi starter med at koge lidt og se, om det ikke regner. Og så ellers så sætter det i gang med at koge. Og så hælder vi det kogende vand over kartoflerne. Og vi har tændt på, nede på komfuret. Og så skal man lige sørge for, at at vandet dækker kartoflerne. Og vi kan se, om vi ikke ramte meget godt egentlig. Vi kan lige se, at der er nogle kartofler, som lige stikker op. Det kan vi lige ryste. Og vi overhælder lige med en lille smule koldt vand, tror jeg. Bare lige for sikkerheds skyld. Sådan der. Så sætter vi ellers dem til at koge der. Og de skal jo cirka have de der 10-12 minutter. Man kan jo eventuelt lige lægge lidt låg på. Ja. Men jeg tror lige, vi går i gang med at kigge lidt på whiskysaucen, vi skal have lavet. For den kan vi godt forberede nu allerede lidt. Og vores whiskysauce, vi skal lave i dag, består af 2 ingredienser. Det består af barbecue sauce, og det består af fløde. Nu tænker du sikkert, barbecue sauce og fløde. Hvordan skal det komme til at smage som noget, der overhovedet smager noget? Men tro mig, det smager rigtig godt. Og det er nemt. Det du gør, er at du tager din gryde. Så hælder du whiskysaucen op. Og så bagefter hælder du fløde i. Når du så har hældt barbecue sauce og fløde i, så varmer du det op. Og det er sådan set det. Det smager fantastisk godt. Vi skal nu i gang med at kigge lidt på tzatziki'en, som vi skal have lavet. Og den består af 3 enkle ingredienser. Den består af hvidløg. Den består af agurk. Og den består af græsk yoghurt. Upsi daisy. Så hvis vi lige starter med at ordne agurken, så gør vi det, at vi lige hernede, så skal vi lige enden af. Og agurken er selvfølgelig skyllet ind, og vi skal også lige den anden ende af. Det kan man, jeg tror, jo vi skal den af. Man kan også lidt andet mere. Så gør man det, at vi så har sådan en fancy rivejern. Og det man så gør, at man lige river den en gang. Og det gør man sådan her. Når vi så revet agurkerne, og så tager vi agurkerne. Det er også revet agurker. Man kan lige stille den herovre, hvis man har lyst til. Og så hælder vi det op i vores skål herovre, hvor vi skal have vores færdige tzatziki. Og så siger vi, den er tom. Skal vi ikke gøre det? Ja, sådan der. Og så, så går vi nu i gang med at lave lidt hvidløg. Stil lige den her. Det må man godt. Og det man lige gør med hvidløg, man lige tager i hver side, og så siger man lige, skærer man lige enden af. Begge ender. Måske lige lidt fedtet det der. Og det går. Og så tager man lige, skraldet af, eller hvad man skal kalde det. Det hårde hud. Ligesom under tæerne. Så tager man også lige det en gang med dem. Og så når man har gjort det, og lige pillet der, fint, så gør man lige det, man har til en hvidløgspresser. Så putter man lige hvidløg ned.
Sørg for at presse, den sidder der. Og så presser man ellers ud i sin blanding her. Man presser, så du kan se, det vælter jo af, og det er jo smukt. Og så kan man lige tage sin kniv og lige skrælle af her. Lige kom, så I også kan se noget derhjemme. Så fik vi lige noget i, og så kan man lige gøre det, man lige tager op her. Så kan man lige presse igen, tror jeg. Se, ja. Og nu har vi været på det videre, og vi har puttet gurke i. Så skal vi tage det sidste ingrediens, som er vores tyrkiske yoghurt. Og der skal bare nogle skier i af det. Man kan lige røre rundt først, så den er lidt mere lækker, fordi der kan tit godt ligge lidt snask i overfladen. Så det er jo ikke så delikat. Nu ser den god ud. Så tager vi et par skefulde af den, og klasker oveni. Og så kan man lige en gang imellem lige, hvad det hedder, prøve at røre rundt hernede i, så man lige får dannet sig et godt overblik over, om man har fået nok i, eller man skal have mere i. Og lige nu ser den jo faktisk meget god ud, så jeg tror, vi prøver at køre med det. Yes, og nu har vi så vores nakkoteletter her, og så lad os prøve at smide dem på grillen og se, om ikke det bliver godt. Og vi kan høre, at det giver en rigtig god lyd. Sidste her. Sådan der, ja. Ligger lige i den her. Og så skal man huske at passe dem lidt, så det ikke... Man skal huske at sørge for, at det er godt. Lige husk at vende en gang imellem. Og husk, det er jo svinekød, vi har med at gøre her, så man skal lige sørge for, at det er gennemstegt. Fordi ellers så kan du risikere at få alt muligt. Se, det allerede nu begynder at poppe, der er en rigtig god varme på, og vi prøver lige at vende en gang her allerede. Her, det ser jo godt ud. Så har vi kødet i gang, og nu begynder vi så småt at tænde op for vores sovs her. Og det er vigtigt, det må ikke begynde at koge, så den skal bare lige varmes op til lige inden den koger, så den er rigtig god og varm. Og samtidig så holder vi kigger også lige kartoflerne og lige prøver at stikke en gang og se, hvordan det går med dem. Og de kan godt få lidt endnu. Så dem vil vi stå igen og blive ved med at koge. Så ja. Yes, og nu skal vi så til at marinere kødet. Og jeg har puttet noget af vores barbecue-sovs, så putter man til lang her og har en pensel. Og så ellers så putter man bare noget barbecue-sovs på her. Og det er ikke noget med at være nære med det, der skal bare noget sovs på. Vi hælder bare på, som man siger. Smør dem godt. Nu slukker vi lige for ovnen, for det ser ud som om flyten er ved at være færdig. Hvor det lugter fransk, hva'? Kom, lad os gå ud. Kødet er ved at være klar nu, så lad os tage det af. Tag et stykke af. Lægger lige den hurtigt for lidt. Og det her stykke, det ser også godt ud. Og så den her. Sidste, ja. Yes. Og så lader herovre i bordet. Så har vi jo været færdige med det hele. Dog gør vi lige det, at vi lige lægger et par pøller på nu. Så de er klar til eftermaden. Så vi lige kan få en aftenpøller, inden man går i seng. Og nu har vi sat af bordet, så gør vi lige det, at vi lige tager vores sommergriller her. Og lige lægger på grillen, så de kan ligge og blive rigtig gode, mens vi sidder og spiser kød. Så vi kan få sådan en efterpølse, eller hvad man skal sige. Sådan god. Når man er blevet mæt, så kan man lige tage en ekstra lille pølse, det er altid godt. Så ja, vi vil komme med her og se, hvad vi har på bordet, så vi lige kan se det. Vi har vores kød her, vores nakkefilet. Så har vi vores kartofler, de ser gode ud, fra Samsø. Så har vi vores tzatziki. Og så har vi vores whiskysauce her, som ser rigtig god ud. Og så har vi vores franske fløte. Og ja, så vi vil prøve at smage det, og se hvordan det går. Og se, hvor nemt og hurtigt det egentlig var. Hvad tog det? En lille times tid, tror jeg, med opstart med. Og vi har vores specielle gæst over, Ditte, med. Og hvad siger hun til maden? Det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud, det gør det nemlig. Så godt, Ditte. Hvad synes du så om maden? Det smager rigtig godt. Det er overraskende. Så vi er tilbage, når vi prøver lige at spise færdig her, og så skal vi i gang med at se på desserten, og det bliver godt.